Der findes butikker med rutineopgaver, som de fleste finder trivielle, og så findes der mennesker med behov for struktur og forudsigelighed. Og det passer der egentlig meget godt sammen, har man fundet ud af hos dagligvarekæden Fakta. For 150 tilbage. Hvordan bliver der plads til flere på arbejdsmarkedet? Du kommer til at overtage nu. Mennesker som Camilla Andersen, Hej. der kan en hel masse. Må en god dag. Sidder ved kassen og hælder mælk op og har bacon. Bare hun får lidt hjælp. Camilla er autist, så hun har brug for struktur for at kende dagens opgaver på forhånd. Det er rigtig vigtigt, at jeg ved det. Sådan et job kan de godt finde ud af at strikke sammen i Fakta i Dronninglund. Hvad skal du lave i morgen? Der skal jeg sætte mælk op, når jeg kommer. Så skal jeg sidde ved kassen, indtil jeg går hjem. Og i overmorgen? Der skal jeg fylde mælk op, og så skal jeg nok også sidde ved kassen, indtil jeg går hjem. Må en god dag. Fakta-medarbejder til kassen. Hos Coop har man sammen med fagfolk udviklet uddannelsesforløbet Klar til Start, specielt for autister. Jeg kan egentlig være tolk for Camilla, og ligesådan tolk for de andre, altså Fakta-medarbejdere, fordi jeg ved, hvordan Camilla kan have besvær med at forstå en besked eller aflæse kropssprog. Efter uddannelsesforløbet garanterer Coop job i den anden ende. Så nu har Camilla fået et flexjob på 18 timer om ugen hos Fakta. Det betyder, at jeg har noget at stå op til, og noget at glæde mig til hver dag. Det skal selvfølgelig være lidt mere struktur over den ting, så hun laver en ting ad gangen. Men bortset fra det, så fungerer hun ligesom alle de andre medarbejdere, jeg har. Når der er pres på i butikken, kan Camillas egenskaber ligefrem være en fordel. Hvor vi andre, vi måske nok samtidig, hvis det skal gå lidt for stærkt, så bliver det måske ikke gjort helt 100%, men det ved man altid, når Camilla er færdig, så er det gjort 100%. Både for kommunerne og for butikkerne og for medarbejderne ser jeg det som en ren win-win. Altså alle får noget ud af det. Mange af de unge mennesker, vi har, de starter jo egentlig i et dagtilbud ved os, og et dagtilbud er faktisk dyrere, end det er at være i et Klar til Start-forløb. Og Klar til Start, det ender så ud i et job. Det skal man jo have for øje, at det godt kan svare sig at have den udgift. Jeg håber og tror, at der er ved at lykkes at komme lidt mere hul igennem, for jeg ved i hvert fald på Sjælland og andre steder i landet er Klar til Start ved at vinde rigtig godt frem. Vi håber også på, at det kan vinde mere frem i Nordjylland. Uddannelsesforløbet hos Fakta koster mindre end et dagtilbud hos Autismecenter Nordbo. Alligevel har nordjyske kommuner kun 3 gange bevilget autister et forløb i de snart 4 år, ordningen har eksisteret.